Nogensinde prøvet nogle aktiviteter her på Amager? Ja, det har jeg. Hvad for nogen for eksempel? Jeg har været på kajakkursus herude, og nu er jeg her som gymnasielærer sammen med nogle elever, der skal lære at redde hinanden, hvis man vælter en game. Hvilke? Har du så nogle store oplevelser her? At der er så mange mennesker her hele døgnet nærmest. Er det så et sted, du kommer til, eller? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg bor lidt i den anden ende af byen. Men har du så nogle gode oplevelser herfra? Altså? Jeg har gode oplevelser, når jeg har ude med, med elever hvert år, der har det skide sjovt at hoppe i vand og høre sig.